Egvedpigen har været for mig en meget speciel fond. Det har det sikkert været for alle danskere, men for mig specielt, så har det betydet, at min forskning pludselig blev, hvad skal man sige, alle mænds forskning. Fordi så kom det pludselig frem, at hun ikke var lokal, men hun kom langvejs fra. Og det har haft betydning for faktisk, hvordan vi forstår bronzealderen. Og jeg har faktisk nu skrevet en bog omkring det. Og Carlsbergfondet har været med fra starten af til at støtte det her projekt. Både med i forhold til at undersøge, hvor hun kom fra, og undersøge hendes rejse. Så jeg siger stor tak til Carlsbergfondet, og jeg ønsker jer god læselyst.